startet nu? Jo, nu er vi startet. Hej, vi er ikke så langt ud. Hej, velkommen til Erika Selvmordsflot. Ja, jeg er Sara. Jeg er Erika. Og jeg er Sabrina. Hej Sabrina. Hej, Erika. Og vi har faktisk nogle redskaber med i dag. Og så, nej. Jo. Det er et specielt redskab, og det er brugt. Det er sådan en kølle her. Den har jeg meget værdifulde ting. Ja. Ja, og hvad slår man sig selv med? Ja. Ja, så har man dræbt sig selv. Det kan købes i Rema 1000 og BR. Og Toilet Wars. Og den koster Superbrusen. 20.000 kroner! Og den koster 20.000. Og du kan også selv lave den. Skal jeg give en demonstration? Ja. Ja, på hende der. Nej! Ja, som I ser, så går det rigtig vildt til, når man bruger en kølle. Hej. Lige så farvel. Hej. Og det var